Verktøy på verktøy. Unnskyld, unnskyld, jeg fjerner den. Jeg er Trine, det her er Vitus, og her er Ayla. Inden vi købte Ayla, havde ingen af os rigtig sejlet før. Det har vi besluttet at gøre noget ved, og derfor kastet os ud i lidt af et projekt. Sommeren 2020 tager vi et års orlov fra universitetet for at krydse Atlanterhavet og sejle i det karibiske øhav. Følg med, når vi klargør Ayla, og ikke mindst, når vi kaster fortøjningerne og sætter kursen mod Karibien. Velkommen ombord. Vi skal til at fikse på motoren. Og det er egentlig den, vi har ventet på for at kunne tage afsted. For vi har ventet på sådan nogle motorophæng. Så med de her, en gummiklods, som motoren står på, så den ikke ryster ned i båden. Vi skal sidde. Det her. Og her er der også en. Men vi skal kun skifte den ene herover. Så det er egentlig bare den, vi skal have skiftet ud. Og så er vi klar til at rulle. Nu skal vi løfte motoren, så du trykker ned på den her. Når motoren så er løftet lidt, så trækker jeg den her ud, og så sætter vi vores nye i stedet for. Bare tag den lille rulle. Men da vi ville sætte den nye skrue i, skete det her. Er du okay? Ja. Brug værktøj, brug værktøj! Åh, undskyld, undskyld, jeg fjerner den. Det kan du ikke, Trine. Løft, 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 løft. Det er nødt. Så det, der skete, var, at den nye skrue var lidt længere end den gamle, så da vi løftede motoren ned på motorophænget, ramte skruen startmotoren, og den er jo fyldt med elektricitet, så den lavede en kortslutning. Ildebranden havde nået at totalt smelte ledningen mellem starteren og generatoren, så vi frygtede lidt, at en eller begge dele var brændt sammen. Heldigvis har vi et par venner, som er uddannet maskinmester, og som vi lynhurtigt ringede til og fik råd og vejledning af. En af Vitus' kammerater var endda så sød at cykle ned og hjælpe os, selvom det var sent fredag aften. Efter at have gennemgået hele motoren og udskiftet den smeltede ledning, sad vi skruen kortere og satte motorbeslaget på. Det tog faktisk ikke særlig mange sekunder, hvis man bare lige huskede at slukke strømmen. Men det ved vi nu. Okay, i dag er dagen, hvor vi skal have prøvet testet vores båd. Det er lidt spændende, fordi vi havde det der lille uheld nede i motoren i går. Men vi har tjekket det hele igennem, og det hele ser rigtig fint ud, og vi har haft samtaler med nogle motormekanikere. Så det burde spille. Hvis nu det hele går godt i dag, så kan vi starte vores sommertogt i morgen. Men vi sejler bare lige en prøvetur ud og ned langs Amager Strandpark og tilbage igen. Og vinden er fin, og hvis nu motoren driller, og vi ikke kan sejle ind for motor, så har vi jo heldigvis prøvet at sejle i havn for sejl så mange gange, fordi vi går til kapsejladstræning. Og sådan gør man i skolebådene, så vi burde kunne klare de fleste situationer efterhånden. Nu skal vi prøve at sejle vores båd. Vi har sat nyt motorophæng på. Vi har lige skiftet en ledning, efter vi har kortsluttet generatoren. Og vi har generatoren af og tjekket og sat på igen. Så nu skal vi lige se, om der er en lille elektriker gennem mig. Så var det ellers bare afsted med os.
da vi var kommet langt nok ud, var det tid til at sætte storsejlet. I år har vi trukket rebene fra masten lidt anderledes end i cockpitet, hvilket forhåbentlig betyder, at storsejlet bliver en del lettere at trække op. Ja, du kan trække den hele vejen, Trine! Så er det bare lige sådan 10 cm. Kæft for luksus, hva'? Man kan trække den op. Da sejlene var sat, kunne vi slukke for motoren, der indtil videre havde kørt uden problemer. Sejler vi sgu. Very slow. Vi har været hjem, når man er her. Ja. Ja, og der potentielt ligger en halv liter olie ned i motoren lige nu, og en brænder rejser, der brænder. Ja, og man måske ikke kan starte motoren igen. Og... ja, det er bare skønt det hele. Der var god vind, dejlig vejr og ingen problemer med båden, så vi besluttede at udvide vores tur lidt. Derfor sejlede vi i stedet et smut til Flakfortet. Hvordan går det, kaptajn? Det går godt. Vi sejler, vi flyder. Det er det, man skal gå. Det er altid lidt spændende at skulle lave mad ombord, når man sejler, fordi båden krænger. Så selvom det bare er rugbrødsmadder, mangler man altid en hånd til lige at holde sig selv fast med. Thank you very much. Delicious. Skål. Skål. Ready? Ready? Kort efter skulle sejlene tages ned, så vi kunne gøre klar til indsejlingen. Motoren og båden generelt bestod helt sikkert testen, hvilket betyder, at vores sommertogt endelig kan begynde. I morgen sætter vi kursen mod Sverige. Der venter os som det første halvandet døgn sejlads, før vi er fremme i Kalmar. Nu bliver det fedt. Følg Ayla Sailing på vores Facebook- og YouTube-kanal, hvor der hver uge udkommer en ny video, og på vores Instagram med samme navn. Vi ses! Ayla Sailing.